Hvad satan står I der, hva'? Hej. Har I stået her længe? Det håber jeg da ikke, fordi der kommer ikke til at sige så meget i dag i hvert fald, så det var da lidt underligt, at I har stået så længe. Det kunne jeg da godt lige have sagt, men I kan godt nyde vangen alligevel, selvom der ikke kommer til at ske så meget, så velkommen til dig trods alt. Kommer lige lidt ud her. Det er ikke fordi, der er sket så meget i dag, men gå en tur i byen er da altid hyggeligt nok. Nå, ja, så kommer vi til. Ja, vi tog lige en lille tur uden for byen her bag ved mig derom. Der har vi Bergen of Zoom. Og det er altså sådan simpelthen en voldgravsagtig noget, vi er kommet til nu her. Masse dyr. Goddag med dig, du. Nu kommer de overfaldere. Nu må jeg hellere skynde mig væk. Må jeg prøve at kaste noget efter den, og så se om vi bliver jagtet. Bag ved mig her, der har vi vandet, som vi var nede ved, som jeg så ikke har filmet. Så om bag, helt om bagved, der har vi McDonald's. Men her om bag ved mig, en kendt en, som jeg har været inde i et par gange før. En Jumbo, så den smutter vi ind i nu. Så står vi for bag ved en sluse her om bag ved mig, som min mor hun sidder og krammer sluse. Meget spændende, men jeg kan bare ikke komme ud til den. Desværre. Nu kommer vi til en ny stop på ruten, og det er en by ved navn Trolen. Og endnu en kirke om bag ved mig, rigtig stor en. Det er ligesom det plejer. De er fandme så store, de kirker i den her by i Holland, og der er endnu en her. En große Kirche! Det er en død by, må man sige. En stor, flot mølle, de har her i byen. Så kom vi ned til noget vand her om bag ved mig, og om bag ved, der har vi møllen. Igen, og med den i baggrunden, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Så må jeg altså huske lige at abonnere til kanalen, det gør I her nedenunder. Tryk på den store fede røde knap, hvis den ikke er rød længere, så har du allerede subscribet. Og så husk lige at slå klokken til, næste gang så får du notifikation, næste gang jeg lægger video ud. Og med det sagt, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med, og vi ses igen, når kommer ind i videoet. Hej hej.